de går hårdt til den. Ikke dømt noget. Han havde ellers fløjt i munden, men der blev ikke dømt noget. Så fik vi altså den ballet her. Takling her. Kan også lige ane utilfredsheden. Går hårdt ind på Charlotte Becker. Mand mod keeperen, og så kan hun... Christine Miller Sørensen fik den med i første omgang. Har den så her igen. Amen. Der har vi udligningen. Christine Møller Sørensen. 1-1. Og hvad så, Copenhagen? Ja, hvad så? Vi ser den lige her bag mål. Tydelig tilfredshed. Vi kan også se, at bænken stormer ind bag. Sammen med resten af holdkammeraterne. Charlotte Becker kæmper alt, hvad hun har lært for at undgå det. Fjorder. Og så gik den altså ikke længere. Vi skulle frem til 45 sekunder før tid. Men fremragende afslutning af Clara Fjorder. Copenhagen får sat et par afleveringer sammen her. Clara Fjorder får lov til at vandre og sætter den altså tårnhøjt op i målet og virkelig godt sat ind. Chanceløs er hun derinde. Mette Jensen, som har stået en god kamp hidtil, kan ikke gøre noget ved den, kigger langt efter den. Synet bliver selvfølgelig også lige spærret lidt og slukket. Gode billeder her. Monique, den stryger vejret med det samme fra Maria Amalie Møller. Og det gør den her. Copenhagen, dansk mester i Select Floorball Ligaen for kvinder.